stiller nu om til TV2's lettere overdramatiserede quizprogram, hvor der udloddes dejlige licenskroner til selv de mindre kvikke iblandt os. Til at stille spørgsmål og se dyster og alvorligt ud på de helt rigtige steder, har TV2 sat pseudoseriøse Jes Dorph Pedersen i managen. Som en af programmets hovedpersoner kan vi henlede opmærksomheden på kamerakranen, som gerne bruges mindst 25 gange i løbet af programmet, naturligvis kombineret med dramatisk orkestermusik. Her er Hvem vil være millionær? God aften og velkommen til Hvem vil være millionær? Aftenens første deltager fik vi udvalgt sidste gang, og han sidder allerede her over for mig i den varme stol. Ronny Jørgensen fra Aalborg Øst, er du klar til at få det første spørgsmål? Nej, jeg ved sgu ikke rigtigt, om jeg måske vil stoppe her. Stop, du har jo egentlig ikke svaret på nogen spørgsmål endnu, så du kan... Nej, men altså alligevel, du ved, der er fandme så mange, der ikke kan finde ud af at stoppe, mens lejen den er god, hvis du ligesom kan følge mig der. Jo. Okay så, jeg napper sgu lige det spørgsmål, Jens. Yes. Yes, den er bare 10-4, Jens. Nej, altså, yes. Ja, nu er det jo ikke lige frem op på fars hat, det her, vel? Det holder sgu da ikke en meter at sidde og sige yes hele tiden. Der kan du sgu da nok se, ikke, Jens? Første spørgsmål til 1000 kroner. Hvad handler det om? Ja, det handler faktisk om politik. Nej, det er kraftedme bare for mig. Det var jo ligesom det, jeg sagde, ikke? Jeg skulle ikke have taget det spørgsmål, vel? Spørgsmålet lyder: hvad hedder den socialdemokrat, der var statsminister i Danmark i perioden 1992 til 2001? Ja, det er satme typisk, mand. Hvad fanden er det for noget at spørge om? Nu er jeg jo heller ikke ligefrem politiker, vel? Kan du ikke spørge om et eller andet med noget hestekræft eller knæsteaksler eller sådan noget? Spørgsmålet var nu, hvad hedder den socialdemokrat, der var... Ja, Jens, jeg hørte jo ligesom godt, hvad du sagde før, ikke? Og svarmulighederne er A. Svend Auken, B. Karen Jespersen, C. Poul Nyrup Rasmussen og D. Anders Fogh Rasmussen. Hold kæft, mand. Det er kraftedme fuldstændig umuligt. Jamen, jeg vil jo godt bruge en af de der livslinjer. En af livlinerne, ja. Du kan jo vælge 50-50, du kan få publikum til at stemme, eller du kan ringe til en ven. Ja, det der med at ringe til en ven, det tror jeg skulle lige at vente med til det her, det er overstået. Men det er jo en af dine livliner. Ja. Jeg tror ligesom lige, vi prøver at få publikum til at slå slag for fatter, og så lige trykke på de der knapper. Altså, publikum skal stemme, så det bliver jo spændende at se, hvad resultatet bliver. Publikum har stemt. Lad os se, hvad computeren har talt resultatet op til. 2% har stemt på A. Svend Auken, 1% har stemt på Karen Jespersen, så er der placeret 94% af stemmerne på C. Poul Nyrup Rasmussen, og endelig 3% på D. Anders Fogh Rasmussen. Det bliver sgu da ikke meget nemmere af det der. Altså, nu fatter her jo ikke lige matematikere, så sådan noget procentregning, eller hvad fanden det nu er, det hedder, det er jeg sgu ikke meget forstand på. Men der er jo placeret 94% af stemmerne på Poul Nyrup Rasmussen C. Ja, men nu skal man jo ligesom ikke sælge skinne, før bjørnen er skudt. Ja. Hvad er Jens? Jeg vil sgu gerne bruge sådan en livslinje mere. En livline, okay. Du kan så vælge 50-50, eller du kan ringe til en ven. Altså en ven, der kan rådgive dig om svaret. Så tror jeg godt, jeg vil ringe til en ven. Og hvem er det så, du har valgt som ekspert? Det er min kæreste, Leila. Jep, for min fatter, han kunne ligesom ikke. Han skulle til noget møde eller noget nede på den lokale. Javel, vi ringer op til Leila, og så har du 30 sekunder til at snakke med hende. Ja, det er Leila. Hej, Pusser. Det er fatter her. Jeg skal lige have dig til at hjælpe mig med sådan et dårligt pis-spørgsmål her om noget politikere og noget inde i fjerneren. Altså, det er ikke fordi, jeg ikke kan klare selv, men... Ja, okay. Altså, de spørger om, hvem der var statsminister i Danmark i 1992. Jeg tror, han var socialdemokrat. Altså, jeg tror nok, det er ham der et eller andet Rasmussen. Ja, okay. Det vidste jeg egentlig godt. Men tak for, skatter. Hej, hej. Hej.
Nu er der så 2 muligheder for en Rasmussen, nemlig C. Poul Nyrup Rasmussen og D. Anders Fogh Rasmussen. Fuck, man, det er bare for mig, man. Altså, Anders Fogh Rasmussen, det siger mig sgu et eller andet. Ja, jeg fatter, han er jo ikke ligesom sovet i timen, vel? Jeg ved fandme nok, hvad der rører sig. Der er sgu ikke nogen, der skal komme her og tro, de er så pisse meget klogere end mig. Men jeg tror egentlig godt lige, at jeg vil bruge sådan en livslinje mere. Det er så den sidste livlinje, du har tilbage. Computer, fjern 2 af de forkerte svar. Computeren har nu valgt 2 af svarene fra, og de 2 muligheder, der er tilbage, er A. Svend Auken og C. Poul Nyrup Rasmussen. Ronny Jørgensen, hvad vælger du så? Ja, nu tror jeg, ligesom I prøver at tage røven på mig her. Som jeg sagde før, så siger ham der Anders Fogh Rasmussen mig et eller andet. Ja, men nu har computeren jo valgt 2 af svarene fra. Computer mig her, computer mig der. Jeg vil godt vide med, at det er ham der, Anders. Dit svar er altså D. Anders Fogh Rasmussen. Ja, gud er så. Ronny, du har tabt. Det er kraftedme for mig af det her. Det er satme også dig, din lille bøsserøv. Jeg skal kraftedme lære dig at lave grin med fatter her, din bitte lortsnupper. Det dramatiske quizprogram Hvem vil være millionær vender tilbage senere med nye spørgsmål, nye deltagere og måske en ny vært.